ting, men jeg er med mig at tjekke rundt, det kan jeg godt tage. Alle flokke, de langsomt, de svømmer ud langsomt, ikke? Og så har jeg taget dem både efter og før, hele tiden. Så jeg ender røget ud, og tjekke lidt tilbage, så får jeg ikke mod flokken igen, ikke? Jeg tjekker dem to gange mindst. Jimmy?